Rolf Valstad i 1949 startede din farfar Valstads bådeværft, og det er jo gået hurtigt lige siden. Og I er her på både i Bella i dag. Hvad er det, I skal præsentere publikum for? Jamen, vi er her på bådmessen for at præsentere, hvad vi laver af forskellige ting, hvem vi er og hvad vi kan, for at komme lidt ud til bådfolket og vise, at vi er her, og vi vil gerne hjælpe dem med alle deres problemer. Så vi laver fra nybygninger, renovering, ombygning, forsikringsskader, almindelig vedligehold, vinteropbevaring af både har vi i vores daglige. Og det har I blandt andet for en meget prominent person i Danmark. Og så har vi Hr. Møllers båd til vinteropbevaring og klargøring i foråret. Det har vi haft igennem de sidste 35-40 år. Nu er det en ualmindelig smuk båd, der ligger her, og et meget, meget lækkert bord, der står der. Er det også noget, I producerer? Ja? Det er også noget, vi producerer. Det er noget, vi startede med for 5 år siden. Startede vi faktisk med at producere havemøbler, havestole, amerikanske strandstole. Derefter har vi fået forespørgsler på folk, der gerne vil have et lidt mere eksklusivt bord til deres strandstole. Ja, det skal jeg lige love for, det er. Og så har vi så gået ind og designet vores eget bord, sådan, hvordan vi synes, at det selv skulle se ud, og lavet et par stykker, og ved at få dem vist frem. Det er sidste år, vi fik det lavet færdigt. Så det blev modtaget meget godt. Hvad er det for nogle træstykker, du har liggende der? Jamen, det er et norsk produkt. Det er Ahorn, nyt norsk produkt, alternativ til teaktræ. Folk de spørger os, hvad kan vi gøre? Kan vi ikke gøre noget andet end teaktræ? Og så havde jeg kontakt med en nordmand nede på Metz i Amsterdam sidste år. Han havde så Ahorn, der var behandlet med sukkerrørsaffald, og så under tryk kogt i 12 timer med 120 grader, og så får det den her mørke farve. Og det er altså miljøvenligt? Det er miljøvenligt. Det er FSC-godkendt. Ahorn har samme egenskaber som teaktræ. Det er hårdere end teaktræ, så holdbarheden den vil være noget længere end teaktræ. Og det får samme farve. Det får den her sølvgrå farve som teaktræ, det får, når det kommer ud i saltvand og luft og vind og vejr. Så man kan faktisk stort set ikke se forskel på det. Så for 2 år siden blev vi servicecenter for Grand Banks, amerikansk motorbådsfirma, hvor vi har servicen i hele Skandinavien. Bådene bliver afleveret i Bremerhaven. Så tager vi ned og afhenter dem, sejler dem op til værftet, vasker og polerer og monterer udstyr. Og efter kundens ønsker, hvis der er nogle ekstra ting, der skal sættes i, så gør vi også det.